har et spørgsmål fra en seer, der kalder sig Domino, som spørger her, hvorfor drikker danskerne så meget mere end andre? Altså til sydlandet, som jeg har forstået på seer, så... Altså helt enkelt, altså, vi har den fabelagtige liberale alkoholkultur, at vi synes, det er orden. Vi er den eneste nation i verden, som næsten har guddommeligt gjort begrebet julefrokoster, og som kan ævle og bævle og indrette de offentlige transportmidler og vrøvle på et plan, der er så primitivt, om hvor festligt det er at lægge op til. Det begynder efteråret, hele efteråret præget af det. Altså nu skal vi glæde os til, vi skal være vanvittigt beruset, flå bukserne af de unge piger og lave skandale og brækker, og så kom hest op og på slås, så det er rigtig vellykket, ikke? Og det er en typisk dansk specialitet. Ja, det er jo. Ja. Den dyrkes også i vis del af pressen. Det er enestående dansk. Det er enestående. At man piller en hel dag ud af... Det er utroligt, at det gør man. Men det gør man.